her i violinkoncerten af Morten Olsen. Vi får Anne Søe på scenen sammen med koncertens dirigent Christopher Austin til uropførelsen af Morten Olsens violinkoncert.
Thank you.
Thank you.
Stort bifald og knus også for dirigenten til dagens violinsolist Anne Søe, som her sammen med Athelas Sinfonietta har uropført Morten Olsens violinkoncert nummer 2, som også har titlen The Heart of Darkness. Anne Søe, som man også godt kan mærke, kender orkestret her ganske udmærket. Hun er også til daglig ellers koncertmester også her i Athelas Sinfonietta. Og nu kommer han op, Morten Olsen, manden, der har skrevet violinkoncerten, og som her fik den uopført. Og publikum her i kirken rejser sig op. Et publikum, som nu virker udfarende, men som sad, jeg kunne ikke lade være med at kigge på publikum, som sad utrolig henførte i alle aldre, sad de her på rækkerne, lukkede øjnene og blev helt opslugt af musikken. Og det store spørgsmål her til sidst var selvfølgelig ved violinkoncerten The Heart of Darkness. Blev vi opslugt af mørket her, eller klarede det op til sidst? Anne Søe har fået blomster her og går nu ud bag det her sorte tæppe, som hænger i koncertkirken. Jeg må indrømme, at det i løbet af koncerten er blevet mere prægnant for mig, det her sorte tæppe i den her koncert, som altså har titlen Lyset i mørket, mørket i lyset. I et af værkerne ved en af uropførelserne i Jesper Kochs sangcyklus, der stod der jo en musiker offstage, og jeg må indrømme, at i løbet af her af koncerten, der har jeg
følt, at der var flere af effekterne i Morten Olsens stykke, som kaldte sådan fra dybet, fra mørket derom bagved. Anne Søe inden foran en proppet koncertkirke for en publikum, der rejser her. Og så her er det Christopher Austin, der kommer ind og rejser Athelas Sinfonietta op.